Hej med jer. Vi har i dag besøg af Andrew fra Fanta, og han er her lige med højsommerkollektionen, så den får I lov til at se nu. Værsgo, Andrew. Tak skal du have, Gitte. Tak skal du have. Vi har simpelthen det smukkeste print med i ren viskose. Kun 3,99 på blusen her. Og der er selvfølgelig bukser at få i samme serie. Også i ren viskose. Til 4,99. Og nu når vi taler højsommeren, er der selvfølgelig kjoler med i fantastisk bomuld og hørkvalitet. 3,99. Og så har den selvfølgelig lommer i sig. Og i den gode bomuld og hørmetervare vil der også være mulighed for at få den smukke lille bluse med mulighed for opbuk på ærmet, gennemknappet til 3,49. Den kommer både i printet her og kan også fås i off-white. Og den lille fine bluse med de gode ærmelængde til 2,99, også i bomuld og hør, den kan I få i off-white. Og på højsommeren kommer vi heller ikke udenom t-shirts. Den gode lille Fransa til kun 150 kroner, som Kit plejer at have et par farver liggende inde i butikken. Og bluser i crinkle viskose til kun 250 kroner. Fås både i farvestillingen her, og vil selvfølgelig også være muligt at få i en marineblå farvestilling. Og t-shirts i ren bomuld i glade farver, 150 kroner. Og t-shirten vil vi også kunne få med på den grønne farve. Og vores gode franske jersey kjoler, 95% viskose og 5 elastan, 3,99. Så til dig, der godt kan lide at have en kjole på, der får lov til at sidde en lille smule til, er det et rigtig godt valg. Og der er flere friske kjoler i flotte, flotte print. Ren viskose, 3,99. Og lige til feriekufferten har vi selvfølgelig shorts i 100% viskose til kun 250 kroner. Og så kunne man jo lave et fint lille sæt ud af det med blusen i ren viskose til kun 199. God bred strop til at dække BH. Og når nu det kommer til at blive rigtig sommer i Danmark, har vi selvfølgelig også stroptoppene i 100% viskose. Justér bare strop til 199. Og de fine bluser med de lille korte ærme på, 250 kroner. Så er blusen her købt i en farvesammensætning, så den kan stå sammen med bukserne i ren viskose til kun 2,99. Så blusen vil også være i sort-hvid, så man kan lave et fint lille sæt ud af det. Og man vil også sagtens kunne bruge det hver for sig, så du kan tage en sort habitjakke eller en hvid bluse på til bukserne, eller et par hvide knickers til blusen. Og der kunne man jo også sagtens bruge den søde lille soltop til, 199. Og nedre dele i ren viskose til kun 250 kroner. Den kan også fås i det sort-hvide print. Og er du glad for en smule ens farve, så har vi byens bedste t-shirt til 130 kroner, 95% bomuld og 5 elastan. Fås i friske nye farver. Og er du mere til 100% bomuld, har vi t-shirten her til 199. Og den uundværlige Fransa Basis Cardigan 250 kroner med rigtig meget lækker blød viskose i kvaliteten. Fås på den grønne farve her, og så fås den også på lyseblå. Og mangler du en fin lille sommerlig jakke, så har vi til 4,99. Rigtig fin med snør i livet, så man kan give en lille smule taljering og i en dejlig viskose kvalitet. Og så er der selvfølgelig de gode basis leggings i 95% bomuld og 5 elastan. Fås på sort og hvid
Og vi kan selvfølgelig også få den som cykelshorts, og som på sort og hvid. Rigtig god sommer, og så håber jeg, at vi ses ved Kids i EU. Tak for i dag. Ja, på gensyn til jer. Hej hej.